Velkommen til workshoppen om dobbeltvæsentlighedsvurdering. Denne session er designet til at hjælpe jeres medarbejdere med at identificere virksomhedens bæredygtighedsemner og vurdere deres væsentlighed. Kom med til en engagerende og samarbejdsorienteret proces, hvor der indgår samarbejdsøvelser og et spil, der er designet netop til dette formål. Vi starter med en kort introduktion til nøglebegreber forbundet med ESG-rapportering og dobbeltvæsentlighed. Deltagerne bliver her for første gang placeret i grupper, hvor de i samarbejde skal identificere virksomhedens kerneaktiviteter og skrive dem ned på et stykke papir. Herefter diskuteres der i plenum, hvor alle deltagere bliver enige om 2 til 4 kerneaktiviteter, som de vil tage med videre til næste skridt af workshoppen. Nu begynder spillet. Deltagerne opdeles i grupper på 6 til 8 personer og bruger spillebræt, terninger og bæredygtighedskort til at udforske relevante bæredygtighedstemaer. Undervejs i spillet bliver spillerne stillet over for bæredygtighedskort, der fremmer samarbejdet og diskussionen om, hvordan temaerne knytter sig til virksomhedens kerneaktiviteter. Undervejs bliver bæredygtighedsemnerne placeret under de kerneaktiviteter, som spillerne vurderer, at emnet indgår under. Spillerne arbejder sammen som et hold, hvor de skiftes til at kaste terningen og i fællesskab løse de opgaver, de møder. Fokus er på samarbejdet og på at bruge hinandens styrker til at overkomme udfordringerne. I dette spil er det alle mod spillet, så når en spiller klarer sig godt, løfter det hele gruppen, og succesen bliver en fælles sejr for holdet. Undervejs i spillet er det altid muligt at spørge hjælp fra facilitatoren, hvis man som spiller er i tvivl eller har brug for hjælp til en udfordring. Gruppen har gennemført spillet, når en spiller har trukket det sidste bæredygtighedskort, og at gruppen i fællesskab har placeret det ved virksomhedens kerneaktiviteter, eller vurderet, at det ikke er relevant for virksomheden. Godt arbejde! Efter spillet præsenterer grupperne deres identificerede bæredygtighedsemner og indsigter om virksomhedens positive påvirkninger, initiativer og potentielle fremtidige planer. De identificerede bæredygtighedsemner og de tilhørende kort bliver taget med til næste aktivitet. Nu skal de identificerede bæredygtighedsemner vurderes. Processen starter med, at grupperne vurderer, hvordan virksomhedens aktiviteter påvirker verden og mennesker omkring sig under hvert identificeret bæredygtighedsemne, såsom forurening af lokal natur og arbejdsvilkår for medarbejdere. Bæredygtighedsemnerne bliver vurderet på 4 aspekter: sandsynlighed, skala, omfang og uoprettelighed. Dette er den indvirkningsmæssige væsentlighed. I det næste trin vurderer grupperne de samme bæredygtighedsemner på baggrund af, hvordan de påvirker virksomheden økonomisk gennem risici og muligheder, såsom lovmæssige krav, ressourcer eller potentielle omkostninger og gevinster. Dette er den finansielle væsentlighed, der vurderes på sandsynlighed og størrelse. Til sidst bliver den samlede vurdering af både indvirkningsmæssig og finansiel væsentlighed indsat i en væsentlighedsmatrix. Her har deltagerne mulighed for at komme med justeringer for at sikre, at matricen repræsenterer, hvad deltagerne synes er mest væsentligt. Du har nu hjulpet til at sikre, at virksomheden fokuserer på de vigtigste bæredygtighedsområder. Godt gået. Det var det. Tak for denne gang, og vi ses næste år.